En nøgleinstitution, som den dag i dag spiller en stor rolle for mig. Og det er Næstved Fri Skole, som ligger i Næstved Kommune i Rislev. Jeg skulle synge sådan noget operagtigt noget, mens CMP skulle male. Jakob skulle være DJ, og Andreas skulle rappe og sådan noget. Jeg var så stolt, fordi jeg bare tænkte, at der var noget mega sejt over det sted, og jeg ville vildt gerne være en del af det. At det med at være et hold som kommune er virkelig godt givet ind. Det jeg oplever, der er et miljø, en platform, et sted, og hvor man kan få lov at være den, man selv er, og man kan få lov til at gøre det, man er mega god til. Det tror jeg simpelthen bare er den vildeste inspiration og den største motivation til bare at blive endnu bedre. Og jeg kan mærke, det fylder mig med vildt stor taknemmelighed over det sted.